Jeg vil nu prøve at demonstrere for jer, hvordan det, man kalder for scan-pattern, det er, når man laver en ganske almindelig scanning her. Og det kunne være både til nogle studiemodeller, men det kunne også være for eksempel til en bidskinne. Så det, man skal gøre, det er, at man skal starte med at scanne ned i underkæben. Det er det første ikon, I kan se oppe på jeres skærm. Og det vil sige, at vi skal gøre klar til at scanne nu, og så skal jeg vise jer, hvordan man skal bevæge scanneren rundt for at få det mest optimale ud af det. Det første vigtige, det er, at man har tænderne så tørre som muligt. Så bed patienten om at synke og gøre sig så tør i munden som overhovedet muligt. Der er fordelen nogle gange, når de ligger i en tandlægestol, der er de tør i munden alligevel, fordi de er lidt bange. Men gør dig så tør i munden som overhovedet muligt, og så kører jeg lige efter en gang og puster på tænderne en gang for at gøre dem så tørre som muligt. Fordi hvis der sidder spyt på tænderne, så kan der komme nogle reflekser, der gør, at scanningen ikke bliver fuldstændig præcis. Og så tager man scanneren, og så starter I med at scanne inde bag i okklusalt. Og der må patienten så, ligesom patienten gør nu, lukke højt op, og så aktiverer jeg scanneren her. Og så fanger jeg den bagerste tand, og så kører jeg stille og roligt frem, indtil jeg når cirka til træeren. Og når jeg når til træeren, så kører jeg så sådan en wave, altså sådan en bølgebevægelse, hen over fronten, hen over incisalkanterne, for at få dem med. Og når jeg når over til den anden træer, så kører jeg op igen, og så kører jeg så okklusalt hele vejen tilbage, og tager alle okklusalfladerne med her. I kan se cirka sådan. Når jeg har gjort det, så kører jeg ind, og så kører jeg linkval, og så kører jeg linkvalfladen hele vejen rundt for at lukke alle de huller, der er i det første okklusale scan, for at få alle linkvalfladerne med hele vejen rundt her. Og når jeg har gjort det, så kører jeg ud okklus, eller hedder det facial, og så kører vi hele vejen rundt facial bagefter. Stille og roligt, og får alle facialfladerne med. Når I når herfrem til, så kan I godt vende scanneren for eksempel, og så køre modsat. Først kan det være lidt svært med hænderne at få plads til det, man gerne vil, når man sidder alene med scanneren her. Og se, så kan man stille og roligt få lukket de huller, der måtte være i scannet herinde bag. Nu er det lidt svært, kan I se, ved at fange det derinde. Du får rigtig højt op. Sådan. Og der er fordelen selvfølgelig ved scanneren frem for et aftryk, at hvis der er noget, der generer, så kan man bare scanne efter, når man sidder og evaluerer sit scan bagefter. Det jeg gør nu, det er ganske simpelt, at jeg beder patienten om at lukke op, puster hen over der, hvor scannet er hullet, og så tager jeg simpelthen scanneren og kører ind over igen, og så scanner jeg simpelthen oveni. Der, ups, så kan jeg få det fyldt ud med det samme, ikke? Sådan, kan jeg se, så får man scannet ligesom ordnet på den måde. Det er jo en kæmpe fordel frem for at have taget et aftryk og finde ud af, at der er en af tænderne, der ikke er god, og så skal man tage hele aftrykket om igen. Ikke? Her der kan man bare gå ind og scanne oveni. Nu har vi scannet underkæben, og så skal vi til at scanne overkæben, og det kører på nøjagtigt samme måde med at gøre det klart, med at tørlægge tænderne osv. Men forskellen i overkæben, det er, at her der scanner vi facial, før vi scanner palatinal. Så nu beder vi patienten om at synke igen, og så lukker jeg op, og så puster jeg så simpelthen alle okklusalfladerne tørre, trykker på overkæbscan på ikonet her, så den er klar til at scanne i overkæben, og så tager jeg min scanner, og så starter jeg, ligesom jeg gjorde før, med at tage okklusalfladerne først, starter inde bag i, og når jeg kører frem lige så stille og roligt, når jeg så når frem til træeren, så begynder jeg så at køre i sådan nogle bølger, hvor jeg kører hen over incisalkanterne, så de kommer med. Ellers kan man faktisk godt nogle gange, hvis man glemmer det, så får man sådan nogle huller i sit scan, svarende til incisal på fortænderen. Når jeg når herom til ved hjørnetanden, så kører jeg frem igen og kører så okklusalt hele vejen tilbage her igen. Som I kan se her. Og så gør jeg så det i modsætning til i underkæben, at nu tager jeg så scanner facial. Og det kan være svært at komme til, så nu beder jeg patienten om at lukke lidt sammen. Prøv at lukke lidt sammen. Fordi så bliver kinden ligesom mere blød, der bliver mere plads. Og så kan jeg komme til at scanne her på ydersiden, som I kan se. Og så kører jeg stille og roligt frem og lukker alle de huller, der er i scannen. Når jeg når hertil, så må du godt lukke lidt op igen. Så kan jeg vende scanneren rundt og lige fange billedet igen. Og så kører jeg simpelthen stille og roligt distalt i den anden side igen. Prøv at lukke lidt sammen igen, så får jeg lidt mere plads igen, kan I se det? Så kan jeg komme ind og lukke scannet herinde bagi. Afhængig af, hvad det er for et job, man skal lave, så er det jo ikke vigtigt, at distalfladen på syveren er med. Så det kigger man, hvis det er til studiemodeller. Mangler jeg så bare at gøre det inden,
palletten af. Så du lukker højt op nu. Jeg puster lige en gang til. Og så tager jeg simpelthen og starter op oklusalt ind bag igen, til den har fanget mig her. Og så kører jeg ind palatinal, kan I se. Og så kører jeg stille og roligt frem og ændrer vinklerne lidt, så jeg får lukket hullerne. Kører hen over fronten og kører så ind i anden kvadrant. Og igen sørger for at få lukket de huller, der måtte være i scannet her. Sådan, så har vi fået scannet overkæben. Nu vil jeg vise jer, hvordan at man på en meget nem måde kan lave en sikker bidregistrering, når I skal lave en almindelig refleksfrigørende bidskin i overkæben for eksempel. Det typiske det er jo, at man, dengang man også arbejdede analogt, man tog et alginataftryk op og ned, og så lavede man et sammenbid i IP på at lukke sammen en gang der. Og det vil sige, at det fik teknikeren, og så skulle teknikeren lave en bidskin. Og det vil sige, at teknikeren havde to modeller, som var i IP. Dem løftede han fra hinanden, og så lavede han en bidskin. Med det resultat, og det kender alle tandlæger, at når man sætter bidskin ind, så er den alt for høj bag i. Så det, man kan udnytte også nu her, det er at lave en bidregistrering i det, man kalder for centriculation, eller der, hvor kondylerne er seated. Fordi så får man ingen tilpasning, eller meget, meget lidt tilpasning af bidskin i forhold til, at man skal ikke sidde og slibe alt det her kryl væk inde bag i. Og måden, man gør det på, det er simpelthen ved lige at øve med patienten, at kæben kommer tilbage, så kondylerne er seated. Og til det brug, der bruger jeg sådan en her, der hedder en leaf gauge, som er sådan nogle plastikpinde. Og der er det simpelthen et spørgsmål om at tage en ordentlig stark bar som udgangspunkt, og putte ind imellem patientens fortænder, og så beder patienten om at lukke sammen. Ikke bide sindssygt hårdt, men bare lukke sammen på det. Og så skal du ligge og køre frem dertil, hvor du er, og så tilbage, ligesom du prøver på at få kontakt på dine tænder. Og du må ikke køre til siden, du må kun køre lige frem og tilbage. Prøv at lave en lidt større bevægelse. Lidt længere frem, længere frem og tilbage. Frem og tilbage. Frem og tilbage. Det lader man patienten ligge og gøre i nogle minutter, fordi det betyder, at de muskler, der eventuelt måtte være spændt forkert på grund af, at bidet ikke passer, som jo tit er årsagen til, at man laver en bidskin, de begynder at slappe af, så man kalder det også for en deprogramming af musklerne. Og den muskel, vi er specielt interesseret i at få afslappet, det er den, der hedder pterygoideus lateralis, som er den eneste muskel, som kan trække kæben fremad. Den begynder at slappe af nu, og vil blive længere og tillader, at kondylen kan komme op på plads op i fossa. Når vi så har øvet det med patienten, så at musklerne har haft en chance for at slappe af, så det næste, man gør, det er, at man beder patienten om at blive tilbage, så langt tilbage, uden at bide hårdt. Og så kigger jeg simpelthen ind i siden, hvor meget afstand der er imellem over- og underkæbtænderne, fordi det her det er den plads, der er til bidskindens akryl. Og hvis jeg siger, at det er fint nok, eller jeg siger, at det er lidt for meget, den behøver ikke at være så tyk, jeg vil gerne have en millimeter halvanden akryl hen over kusptoppene. Og der er lige lidt mere her nu, så det betyder bare, at jeg kan godt gøre den lidt tyndere. Så prøver at lukke op en gang. Og så tager jeg lige nogle blade væk. Og så prøver jeg igen og beder patienten om at lukke sammen og køre tilbage. Og så kigger jeg igen og siger, ja, nu passer det meget godt med den tykkelse, jeg gerne vil have på min bidskin. Så beder jeg bare patienten om at blive der, og så scanner jeg simpelthen det her som bidregistrering. Fordi scanneren ved jo ikke, at det her det ikke er patientens sammenbid. Fordi den kigger jo efter genkendelsespunkter på tænderne og på alveolarkammen osv. Så nu går jeg simpelthen ind i bidregistreringen på scanneren og beder bare patienten om at blive der, inden det ikke bevæger dig. Nu er kondylerne seated, og vi har den rigtige højde i forhold til vores bidskinne. Og så tager jeg lige og puster tænderne tørre igen. Og så tager jeg og scanner bidregistreringen i den her side. Og der gør man det igen, at man starter inde bagi. Scanner inde bagi. Skal lige have kunne kravle forbi kinden her. Sådan. Scanner jeg inde bagi. Tager overkæbmularen og kører frem stille og roligt til cirka til træeren. Og så kører jeg ned og tager underkæben. Og den har allerede sat modellerne sammen, og det ser totalt forkert ud, fordi modellerne hænger jo i luften, men det er jo lige præcis det, jeg gerne vil have kæben. Når jeg har gjort det, så tager jeg og trykker på bid 2, og så skal jeg så have lavet nøjagtigt det samme over i den anden side. Sådan, så er jeg klar til det. Så jeg går ind igen, og tager og puster forsigtigt på tænderne over i den anden side. Og kravler ind her under kinden. Scanner ind ved molarerne, svarende til overkæben først. Og kører frem cirka til træeren. Kører ned og scanner ved her. Og I kunne godt se, at den satte jo modellerne sammen meget før. Men vi er ved med at scanne, så den får nok informationer, så bidregistreringen den er sikker. Nu må du godt lukke op. Og så kan I se her, hvis I kigger på skærmen, at nu har I så et scan af de to modeller. Og de hænger simpelthen i luften. Men det er svarende til, at det er en bidregistrering i centriculation. Man kalder det konstruktionsbid
i den højde, der skal til for at få en bidskærm med den rigtige dimensionering.